Trick 101. I dag skal vi lære kickflip. Hvis vi kigger op i nosen, er der 3 forskellige zoner, man kan ramme. Hvis du rammer den ene side, så er det en kickflip. Rammer du herover, så bliver det en heelflip. Og lige midt op, det har vi øvet, det er en ollie. Fokus er, at man gerne vil øve sig i at lave flikket, men den skal køre heroppe af, så man rammer ud i siden. En god foot position er fødderne nede under boardsene, de sidste boards, som man kan se her. Kickflippen prøver jeg mere at få op, og så direkte hen. Altså vandret hen. Så lidt op, vandret hen. Hvis du holder øje med min forreste fod, kan du også se, at den går lidt op her, og jeg sparker den lige ud, for at få den op på bagfoden. Så kan man øve sig i stillestående og bare skyde sin fod henad, og se om man kan ramme flækket. Styr på at flække den rundt, så er det næste, hvordan man skal lande på den med begge fødder. For at lande på den med begge fødder, er det vigtigt at holde vægten ind over den forreste fod. Så din sparkefod holder du mest vægten ind over. Har du svært ved at lande med begge fødder på den, så er der et lille tip her, hvor du holder fast i noget. I det her tilfælde bruger jeg bænken, som står på Jagers. Her kan du igen se, hvordan min forreste fod løfter sig for at sparke lige ud, for den kan komme op på bagfoden. Det er altså mit bagfod, der catcher boardet for at stoppe den. Det fedeste ved en kickflip, når du har styr på den, det er klart at lave det ud af ting eller ind i ting. Tak for at I så med. Vi ses i næste.